4, 3, 2, 1. Værsgo. Kæmpe squat og kæmpe sweep og så tag ned, og vi tæller over, ikke også? jeg er træt om, at det ikke er så godt. Er der nogen, der hvor det første gang nogen mand der? Kæmpe squat. Og ligesom en airsquat. Så er der kæmpe, du holder den i ørerne, hvordan vi ind til brystet. Op med brystet, men op i maven, og vi sætter os ned. Og så ligesom vi sætter os på en stor fejl. Ned. Og op. Og hvis vi kører de her squat, så er det meget, at vi har en god tid her, det er rigtig godt. hvor vi også kører 6 point. Vi kan godt køre rigtig tungt. Ikke kun 3 squat, vi skal lave, så vi kan godt køre tungt. Og 6 swing. Så arbejder vi. Det er arbejde med. Kæmpe swing. Også lige fyld kæmpe alle sammen. Ja, jo lige. Så kører vi lige par stykker. Ja, top. Hvad skal vi se om toppen? Må huske min flinskrig. Nå. Bedre. Meget bedre. To fine rækker. I det højre side, i venstre side. Næste i mod anden. Fokus på hovedet. Nydeligt. Nydeligt. En lille smule usikker op på toppen, men det er sådan, det ser okay ud. Og i gang skulle høre efter dig. Ja, så I ser sådan to pæne rækker sådan over hinanden. Så tager I en arm. Det er rigtig undskyld på ud. Måske lige en højre arm. Stabilitet i toppen. To rækker her. Passer det nogenlunde. Bedre. Rigtig godt. Rigtig, rigtig fint. Nå, vi kan godt gøre det, godt med kæmpe swing her. Vi kan starte med kæmpe squat. Nydeligt, nydeligt, Frederik, nydeligt. Så er det deres kæmpe, eller hvad er Det er nydeligt ud. Vi har overskudslag. Rigtig flot. 3 flotte minutter. Så tæt på brystet som muligt. Så er det fået næsten i 45 grader. Så må du sige, så er det spænd i mavemullerne. Og så er det så bare sætte os. Nu er sidder her. Altid sørg for at have ret ryg. Så spænd op i maven, vi kører lige et par stykker alle sammen. Så tænk på det. Nydeligt. Tæt og væk der på det. Højre arm på toppen. Fokus på det. Nydeligt. Meget, meget nydeligt. Meget, meget nydeligt. Bare fortsæt, fortsæt. Rigtig nydeligt. Med armen. Underarmen skal ikke ramme inde på låret. Godt her, Frederik. Underarmen rammer på låret. Bare hold til, bare hold ud. Tilbage, og så skyder vi fremad. Skru ned på farten. Så når kæmpemælden kommer op foran skåden, så er den vægtløs. Så går med at komme for langt ned. Du skal først prøve den, når du vil.
Fin kontrol i gulvet og heart rate og hele lortet kan se. Det er rigtig godt. Bare fortsæt. Bare god kontrol. Rigtig god kontrol. Skal vi gennemføre en armbøjning, eller er det noget af en armbøjning, ja? Helt ned! Smuk. Helt op! Klar! 7 minutters arbejde! Så mange runder som muligt! Kom! Nydeligt, Frederik. Det er godt, det der. Godt arbejde. Husk at kigge op, ikke kigge jorden! Flot, god kontrol i toppen, meget super. Rigtig godt! Bare ned, kom nu! Ready! Ganske lidt spring ind. Sådan, kom nu! Det er pisse godt, Peter, kom nu! Det er knæene, det er hoften. Du sætter! Kom nu, sidste 20 sekunder, kom nu! Let's go!